så fik jeg prøvet de piller igen, som jeg prøvede her for noget tid siden. Og det gik ikke bedre. Altså, jeg prøvede dem i 3 dage, og i alle 3 dage, der min angst, den blussede op fuldstændig. Jeg kunne ikke gå ud for en dør, uden at jeg havde hjertebanken og rystede. Altså, det hele, det sidrede bare på mig. Jeg var lydfølsom. Selv de mindste lyde, de gik lige ind i hovedet på mig. Så nu er jeg stoppet med dem igen. Nu har jeg så fået nogle andre piller, som jeg så skal begynde på. Og så må jeg se, om de virker. Hvis de ikke gør, ja, så må jeg snakke med min psykiater igen. Men nu prøver vi lige de andre her, og så ser vi.